Virker den ikke, Mads? Vi fucker lidt op. Frosty redden. Nej. Der står der 3 her er låst i. Lygtetid. Ned på gaden, lad os lige prøve at gå ned på gaden. Så skal du lige... Jeg kan ikke se den jo, så jeg kan ikke se den. Nej. Også fordi der går en masse lys i spillet, og du sikkert er ude. Okay. Er det politiet? Er det politiet? Er det politiet? Det var den ene, så er der den her. Er her. det politiet? Tag lige over. Tag lige over på bussen. Helt over. Jeg er helt over. Helt over. Op på den der. Nej, op på den der, så jeg kan se det der. Op på den der. Flyt op. Du er ikke til at skruetrækkerne, altså bare... Du har så mange kræfter med din højre. Ja, det kommer til jo, altså. Det kan også skrue, altså. Ja, bare hold det der. Men det vil ikke skrue så mange gange, altså. Det lykkes snart, ja. Der sidder lige ved træk. Det er bare som om, den er rustet eller hvad. Ja, jeg har hørt. Det her lorten, så er man jo nødt til at gå ud. Jeg har den derinde. Hvor smider. Men du er glad for de her diamanter, der er stedet. Diamanter. På siden. Hold kæft, noget billigt lort, mand. Hold kæft. Den der skruetrækker, mand, den har noget bare for svedet, mand. Hold kæft, noget billigt lort. Nu kan du ikke få noget af det. Nu kan du huske. Det kan jeg også. Kom også. Det er så småt at have bearbejdet den. Ja, det er ligesom at skrue på en landbrugsmaskine, mand. Ja. Det kan også gerne komme. Nå, fordi der er både af gevind. Jeg skal filme det bare med tisen. Ja, tisen. Ja. Gider den ikke? Nej, der er ikke noget strøm på badet. Klat. Ikke nok, tror jeg. Den er gået lidt i hi, ikke? Du kan høre, hvor det virker ikke engang. Hvis roeren ikke engang kan, så tror jeg sgu heller ikke, at det gider at starte.